Og i dag vil jeg vise alle mine petshop. Men inden vi starter vil jeg sige, husk at like og abonnere. Og hvis I ikke liker, hvis I ikke så skriv det ned i chatten. Og jeg vil vise alle mine petshop og plus mine ting. Så husk, plus mig. Yes. Jeg har alle de grå og kedelige farver. Ja. Det kommer tilbage i den her kasse. Her har jeg alle farver. Det er ikke kedeligt. Hvorfor jeg skal det her? Og den jeg synes der er mega creepy. Og se dets øje der. Oh my god. Der skete et andet med den. Jeg troede de havde lavet forkert. Og så se det her øje. Creepy. Og så sorte sådan. Her. Katte. Og sådan. Og de gule. Det er min første bil. Første blæsbrud. En fisketelephon. Og der. Og det her. De her søheste. Haha, den søheste. Så, yes. Ja. Og så mig til tingene. Jeg har små ting her. Sådan. Det var lige min lillebror. Så har jeg det her. Og nogle halskæder eller hvad. Og så en masse ting her. Solbriller og halskæder. Det der. Og de store ting. Og kun det her stykke, som der falder af. Den her og det her. Så shit. Jeg vil bare sige, husk at like, please, og dislike, så skriv det ned i kommentaren. Og husk at abonnere til mig.